Det, der er rigtig vigtigt for os i dag, det er at lave noget helt nyt. Det er jo ikke første gang i Danmarks historie, at der er lavet lokallister, men det er vi ikke. Vi er et nyt lokalt parti, som ikke bliver etableret på en enkelt sag, men bliver etableret, fordi vi mener, at de udfordringer, vi har som kommune, er så store, at hvis vi skal løse opgaverne på bedst mulig vis, så skal vi gøre det uden en landspolitisk dagsorden, der tit kan blive meget fastlåst. Vi skal gøre det med en dagsorden, der hedder, hvad er det bedste for kommunen lige nu? Hvad er det bedste for Gribskov? Er I den brik, der har manglet i det her puslespil, der ikke rigtig er gået op de sidste par år i byrådet? Man kan sige, at situationen har jo været den i virkeligheden igennem mange byrådsperioder, også sidste byrådsperiode ledet af Venstre, at det er meget spinkle flertal, som man etablerer sig på. Og vi kan jo se nu, så har man med en stemme flertal kunne konstituere sig uden Venstre og Dansk Folkeparti. Og hvis ikke man gør op med det, jamen, så kan det fortsætte efter næste valg, eller også kan man være i den situation, at det er med omvendt fortegn, så det er Venstre, der sætter sig nærmest helt alene på absolut flertal, og så fører deres politik igennem. Vi vil tvinge byrådet til at arbejde, og vi vil tvinge byrådet til at arbejde sammen. Det mener vi er bedst for vores borgere. SF, Venstre osv. Det lyder som en lidt farlig cocktail. Hvordan vi får den til at glide ned? Jamen nu kan man sige, at vi har jo kendt hinanden i mange år, og det er jo tit det, der sker i lokalpolitik. Man kommer tæt sammen, og vi føler egentlig, at vi er egentlig meget tæt på hinanden. SF er selvfølgelig SF, men SF er jo også et parti, som har haft borgmesterposten i Gammel Helsinge med Flemming Møller som borgmester, som har været vant til at arbejde bredt sammen, og det er faktisk også et af Flemmings afsæt for det her projekt, og derfor hænger det faktisk godt sammen, at vi ved, at hvis man skal gennemføre noget ordentlig politik, så skal det laves fra midten, og derfor er vi et nyt parti lokalt på midten af den politiske scene her i Gribskov. Hvad tror I, jeres muligheder bliver? Tror I, det lykkes det her at få parterne til at samarbejde? Jamen altså, man kan sige det på den måde, det kan næsten kun lykkes, fordi at i og med, at vi bliver de afgørende stemmer, så kan det næsten kun blive en succes, hvis noget skal stemmes igennem. For man kan sige, hvis ikke vi er med, ja, hvis det så skal vedtages, så skal SF og Konservative og Socialdemokratiet have Venstre med. Og så er det jo lykkedes, selvom vi ikke er med. Eller også er vi med, og allerede i det, vi er med, jamen så er det jo en bredere aftale, end det har været før, når man bare har kørt en 12-11 afstemning igennem. Det er jo gået hurtigt med tilmeldingen. Der er jo allerede tækket en del tilmeldinger ind, siden I offentliggjorde det. Og jeg synes også, jeg hører nogle meldinger om, at det skal være sjovere at være med i et politisk parti. Hvad betyder det? Man kan sige, grundlæggende er problemet jo for de gamle partier, at de ikke er repræsentative for befolkningssammensætningen. Det er typisk nogle ældre medborgere, søde og dygtige, som har god tid til at bruge, måske også meget tid, til at være politisk aktiv. Men hvis man vil have yngre mennesker med, så skal man være lettere tilgængelig i sin kommunikationsform. Man skal være bedre til at holde nogle åbne møder, hvor man diskuterer tingene i åbenhed og ikke i lukkede politiske klubber. Og så skal vi selvfølgelig bruge de kommunikationsmidler som metoder, som er i dag, altså med selvfølgelig hjemmeside, internet og Facebook og Twitter osv., at vi er aktive der, sådan at vores medlemmer kan kommunikere hurtigt, og ikke nødvendigvis behøver at sidde til lange bestyrelsesmøder aften efter aften, uge efter uge, i stedet for at være sammen med deres børn. Og det med de åbne døres politik, kan jeg forstå. I har sådan set allerede inviteret til fest, eller hvad var det, jeg hørte til? Vi holder en hyggelig reception i Tisvildeleje den 8. juni, hvor vi vil offentliggøre vores logo og fortælle noget mere om, hvad det er for et projekt, som man kan melde sig ind i. Alle er velkommen, også folk, der er medlem af andre partier og ikke kunne drømme over at melde sig ind hos os. Det skal ske i en god, åben dialog. Din gamle partifælle, Kim Valentin, var jo ret hurtigt ud med en meget, meget hård udmelding i går, da I gik i medierne med det her. Hvordan forholder du dig til? Jamen, jeg noterede mig godt, at Kim mente, at nu skulle han stå i spidsen for den nye, stærke opposition. Og der må jeg indrømme, at det viser, at Kim måske ikke helt har forstået, hvad det her handler om. Det er sådan, at vi netop ikke ønsker at skabe en ny blok. Tværtimod så bliver der med vores deltagelse ingen nye blokke. Tværtimod så vil vi forsøge at forene byrådet hen over midten. Så jeg vil appellere til, at Kim han revurderer sin holdning og nu kommer ind i kampen og tager arbejdstøjet på. Venstre har alt for længe siddet på udskiftningsbænken.
Hvordan vil du forholde dig, når du formodentlig møder en kritik, hvor folk vil sige, at det er jo bare fordi, han ikke blev formand for Venstre og ny borgmesterkandidat. Er det derfor, det her er blevet lavet? Det er jo klart, at jeg har siddet i byrådet for Venstre i rigtig mange år og har arbejdet for Venstre og forsøgt at trække Venstre ind mod midten. Og det var det, jeg prøvede i forbindelse med opstillingsmødet. Der måtte jeg bare erkende, at der var et flertal i Venstre, som ønskede at trække Venstre i en anden retning. Og det var så med afsæt i det, at jeg har truffet min beslutning. Men jeg vil også sige, at jeg har efterfølgende fået rigtig mange tilkendegivelser fra venstrefolk, som siger, at de ikke kan kende den profil, Venstre er ved at få nu, men som bifalder ideen om at trække Venstre mere ind mod midten. Og det vi vil med Nyt Gribskov, det er netop lige præcis at lave en politik, som binder ind over midten. Og hvad glæder du dig mest til at komme i gang med, når nu arbejdshandskerne skal på her om et øjeblik? Jeg glæder mig selvfølgelig mest til at få lavet et politisk program, og så melde os ind i kampen i forbindelse med det nye budget. Det, der også er kendetegnende hos os, det er ikke et spørgsmål, om vi skal være med i budgettet, fordi det er en af vores mærkesager. Det er man. Det er et ansvar, og det skal man tage på sig. Så vi som udgangspunkt melder vi os ind til at være med i det nye budget, og så skal vi selvfølgelig sætte nogle dagsordner der. Et af de områder, som jeg selv er meget spændt på og optaget af, det er erhvervsområdet og kulturområdet, som jeg mener er to områder, som sammen kunne gøre det meget bedre. Jeg mener, at vi fremover skal tænke erhverv og kultur meget mere sammen, end vi har gjort, og jeg mener, at begge områder kunne få rigtig meget glæde af hinanden. Så det vil være et af vores fokusområder. Du har jo været længe i politik, Flemming, og nu er det noget helt nyt Gribskov. Det må siges, ja. Hvordan er det? Altså, jeg har det fint med, at vi nu har etableret os, som vi er, også 4 byråder. Jeg havde meget svært ved, og nogle svære overvejelser selvfølgelig ved at skulle træde ud af SF, som jeg har været medlem i alle de år, jeg har siddet i byrådet, og det vil sige siden 1985. Så det var svært, men jeg mener stadig, at det er det mest rigtige, jeg har gjort i den her situation, vi er i den fastlåste situation, vi har i byrådet i dag. Hvad er du, der håber, der kommer ud af det her? Jeg håber og tror også på, at det bliver et bedre arbejdsmiljø, at vi får et brede samarbejde, som vi jo gerne vil. Og det tror jeg faktisk på lader sig gøre. Også fordi, at vi er så bredt politisk sammensatte, som vi nu er med Venstre og Konservative SF-repræsentanter. Så det tror jeg på. Og vi har ligesom den samme, vi har den samme idé omkring det, at vi tror på det, og mener også, det kan lade sig gøre. Så jo. Hvad glæder du dig mest til at komme i gang med? Det hele. Jeg glæder mig til selvfølgelig, at vi får lavet det partiprogram, vi skal udarbejde her hen over sommeren. Og det tror jeg ikke bliver nogen stort problem at udarbejde, for jeg tror, vi er meget enige på mange af de lokalpolitiske punkter, som det nu er, det drejer sig om. Og så simpelthen, vi skal ind omkring budgettet. Altså det er jo lige nu, at budgettet begynder at køre, og der vil vi også gerne ind og have noget indflydelse på, hvad vi synes, der måtte være det mest rigtige i forhold til budgettet for 2013 og fremad. Hvorfor har du valgt at gå med i Nyt Gribskov? Fordi jeg synes, der trænger til en helt ny samarbejdsform og et nyt politisk miljø, kan man sige, i byrådet. Hvad er det for nogle politiske perspektiver, der ligger i det projekt her? Altså for det første, så ser jeg det som en rigtig svær situation for flertalsgruppen i forhold til næste valg, og også de næste år egentlig i kommunalpolitikken her i Gribskov, hvis det bare fortsætter. Altså så tror jeg, at det går i stykker fuldstændig på et eller andet tidspunkt. Og der vil jeg så hellere være med til at gøre det mere konstruktivt ved at sige, nu gør vi altså noget andet, sådan så vi kan ændre den politiske fastlåsning og den situation, der har været i de sidste 2,5 år. I kan jo få meget, meget stor magt ved at lægge jer her på midten. Hvordan vil I forvalte den bedst muligt? Jamen altså, det er vigtigt, at vi får lavet vores program her sommeren over, sådan, så vi finder ud af, hvad vi synes, der er det vigtigste. Og også, at vi med baggrund i det budgetseminar, der har været for nylig, finder ud af, hvordan kan det gøres? Altså, hvordan kan vi vende det hele på hovedet i virkeligheden? Og se opgaverne lidt anderledes. Og være mere kreative. Og det var det, der blev lagt op til på det budgetseminar. Yes. Er der andet, du vil have med?